Ja, goddag. Velkommen til. Hej. I dag skal vi lave noget flyvehop noget. Se vores tavle. Ja, det er jo fedt. Og vi konkurrerer om, hvem der kan flyve længst. Ja. Så lad os komme i gang, så jeg kan slå det svin. Og nu er det så Mikkel, den første. Lad os se, om man kan flyve langt. Og så er det så Niklas, der kører, og vi kører efter baghjulet, hvem der kan flyve længst. Ja, og nu kan vi så se... At jeg vandt! Første Ja. runde! Og vi spiller 3 runder, og Mikkel vandt så for... Men i den første der, det går nok godt længt. Ej, Mikkel styr. Ja, så er det så Mikkel. Så er det så Niklas igen. Så man kan slå min rekord, det tror jeg nu ikke. Den her blev lige. Ja, Så vi nu kom tager vi lige en så omdrejning. nu skal vi lige tage en om. Se hvem der så man kan få den til 1-1, eller han kan få den til 2-0. Ja. Nu er det så min bøsse lillebror. Så kører Niklas igen. Det blev så uafgjort igen. Så nu tager vi en sten, saks, papir. Ja. Bedst ud af en. Bedst ud af en. Ja. 1, 2, 3, nu! Hvad laver jeg? Det var tørt. Bedst ud af en. 1, 2, 3, nu! Bum! Woo! Så vandt jeg. 1-1. Nej, det gider jeg Nu er ikke. det afgørende. Glæder jeg. Så ser man kan det. Håber jeg ikke, at han kan komme ret langt. Vi kan så ikke finde ud af, hvem der vandt, fordi vi skændes. Ja, så det blev uafgjort. Fordi han er sådan en ringe dårlig taber, men... Jamen nu, ja. Tak fordi I så med, og det ville være meget rart, hvis I likede, og I må gerne skrive en kommentar, hvis det er. Farvel.